Var det til dit kørekort? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig må du det. Nu vil jeg næsten lige sætte putterne her. Ja. Du virker lidt opkvikkende. Nej. Hvad? Hvad er det der? Det er bare min punkt er så rolig, ikke? Hvad er det her? Hov. Ej, det er bare for i år. Altså, jeg har kørekort lige her. Hvor meget skal du have for det? 50'er. Så. Har du ikke hjelm med? Den er lige her. Så er det i orden. Nej, kør bare videre. Hvad er det for en scooter der? En 150. Hvor langt kan den køre? Og 30 tror jeg. Må jeg lige prøve lidt? Ja, ja. Hvor meget skal du have for den, hvis det er? 50 kroner. Ja, hvis vi lige helt på pengene, ja. Hey! Politi! Kom tilbage! Kom. Nej, politi. Hvad så? Vil du knive med? Jamen, jeg har en kniv med. Selvfølgelig. Jeg har også pistol, hvis det er. Nå, men jeg vil gerne se det. Ned i... Gemmerne. Hvad er det der? Kniver. Hvad er det noget du kunne tænke dig? Sådan. Pistolen måske? Fra pistolen. Pistolen? Ja. 50'er. Au! Det går i øjnene der, mand! Au! Vil du have kniver? Jeg får 52. Hvad er der nu galt? Har du din kammerjunger med på dig? Skal jeg tjekke efter? Ja. Er det et tungt dyr, det her? Nej, jeg sikkert 2 tons, tror jeg. Sygt. Ja. Der var det der. Ja. Det var altså, jeg Pose. virkelig... For at købe den for 50 kroner, sikkert. Jeg er virkelig også til Koldskov, nemlig. Ja, okay, men det, der står her. 12 kroner. Kammerjunger. De er gode. Rigtig gode. Nybagte. Ja. Skal du købe den? 50 kroner. Hey! Hvad skal du?